Økonomisynopsis af Julie Lehnert, januar 2014. På baggrund af finanskrisen, som den vestlige verden har gennemlevet, ønsker jeg at finde ud af, hvordan det går med den danske økonomi, og hvad der kan gøres for at forbedre den i den nærmeste fremtid. Jeg vil tage udgangspunkt i forskellen mellem en stram og en lempelig finanspolitik, og hvilken effekt den danske finanspolitik har haft. Til sidst vil jeg runde af med en diskussion om, hvilke muligheder den danske regering har i fremtiden vedrørende den danske økonomi. Dette leder så op til mit første underspørgsmål, som er, hvilke begreber kan bruges til at beskrive et lands økonomi? Der er mange faktorer, som er med til at beskrive et lands økonomi, om den er god eller dårlig. En af faktorerne, som er vigtige i dette tilfælde, er lempelig eller stram finanspolitik. Lempelig finanspolitik er, når staten vælger at sætte de offentlige udgifter op eller sænke skatten. Dette medfører flere penge i det økonomiske pengekredsløb, som skaber vækst. Stram finanspolitik er det modsatte, hvor staten vælger at trække penge ud af det økonomiske pengekredsløb. For eksempel ved at hæve skatter eller afgifter. Staten får derved flere penge i statskassen og med til at stabilisere økonomien. Et andet begreb er BNP, som er en forkortelse af bruttonationalprodukt. Dette er udtryk for, hvor meget et land producerer varer, arbejde med mere. Hvor stor en beskæftigelse der er i samfundet, er også en faktor, man kan se på. Dette er altså en måling på, hvor stor en del af befolkningen, som er i arbejde. En af de ting, som man kan skrue på for at få beskæftigelsen op, er ved at bruge stramningsstrategien. Denne strategi går blandt andet ud på, at man sætter kontanthjælpstaksten ned, så folk bliver skubbet ud på arbejdsmarkedet, fordi de ikke har råd til at gå på kontanthjælp. Det er et godt eksempel på i bilag 3, hvor Mette Frederiksen udtaler, at selvom vores ledighed er steget meget lidt i de sidste år, så vil hun have flere ud på arbejdsmarkedet. Det vil hun gøre ved en kontanthjælpsreform, som er et godt eksempel på stramningsstrategien. Et sidste begreb, som jeg redegør for, er betalingsbalancen. Dette er forholdet mellem import og eksport i et land i forhold til andre lande. Disse skal helst stemme overens med hinanden, for at vi har pengemæssig balance i et land. I de seneste år efter finanskrisen har den danske regering ført en stram finanspolitik. Dette er på grund af det store underskud i statskassen efter finanskrisen. Derfor er der også stillet krav fra EU's side, som beskrives i bilag 4. Danmark må ikke have et underskud i statskassen på mere end 0,5% af Danmarks BNP. Det er dog alligevel gået frem af med dansk økonomi efter finanskrisen. Dette har resulteret i en opgangskonjunktur, som er kendetegnet ved høj BNP, faldende arbejdsløshed, stigende forbrug og stigende inflation. Dette kan man også se i bilag 7, 8 og 9, som viser, at inflationen er stigende, som betyder, at priserne stiger og vores penge bliver mindre værd, at arbejdsløsheden er faldende og vores BNP er stigende. Disse er alle tegn på en opgangskonjunktur, som vil sige, at den danske økonomi er i bedring efter finanskrisen. Dette fremhæves også i bilag 5, som beskriver, at betalingsbalancen har et rekordhøjt overskud, hvilket er tegn på, at den danske økonomi er i vækst. Samtidig fortæller bilag 6, at BNP'en er stigende, og arbejdsløsheden falder. Den danske økonomi er altså i bedring. Dette leder frem til mit sidste underspørgsmål. Indtil videre har regeringen ført en stram finanspolitik. Det har som sagt forbedret den danske økonomi. Men er det på tide at omlægge til mere lempelig finanspolitik? Dette mener de økonomiske vismænd, som det fremgår i bilag 4. De vil have mere gang i den økonomiske vækst ved at spytte flere penge ud i det økonomiske kredsløb. De mener, at det vil have en gavnlig effekt for den danske økonomi. Vismændene er et godt eksempel på keynesianisme, som er de økonomer, som vil have flere penge ud i samfundets nedgangstider. Andre økonomer og regeringen er dog af en anden mening. De mener ikke, at der er tid til en lempelig finanspolitik endnu, som det fremgår i bilag 1 og 2 og mit selvvalgte bilag. De mener, at en lempelig finanspolitik kan skabe større skader end gavn. De mener, at dansk økonomi er godt på vej, men det er for tidligt at give slip på de stramme tøjler. De mener ikke, at det er tid til at eksperimentere, men at vi skal holde fast i vores troværdighed som et land, som har styr på vores økonomi, efter at have nedbragt det store underskud i statskassen, som finanskrisen bragte.
Så i sidste ende, så er der både faktorer, som taler for og imod en ændring i finanspolitikken, men heldigvis er det op til regeringen at bestemme, hvad der skal ske fremover. Som konklusion på dette har den danske regering valgt at føre en stram finanspolitik, som har medført en opgangskonjunktur. Den danske økonomi er ved at være på ret køl igen, dog er den ikke ved at være der helt endnu. Derfor er der nogen, som synes, at vi skal have ført en ny og mere lempelig finanspolitik, som andre er imod. Både en stram og en lempelig finanspolitik har gode og dårlige effekter. Dels har den stramme finanspolitik hjulpet med at få den danske økonomi på ret køl igen, og dels har den lempelige finanspolitik potentiale til at skabe mere vækst i det danske samfund. Dog har den danske regering valgt fortsat at føre en stram finanspolitik, da de mener, det er sikrest.